Med den allerførste speak nogensinde. Det gik fint, og jeg er så glad for, at der var så mange, der klappede og tog godt mod Kasper Fisker. Jeg håber, det her det kan blive sådan en klub, man har lyst til at komme tilbage og spille for, og så er det jo sådan, vi skal gøre. Saba Lubasnice, det kan jeg ikke sige. Saba Lubasnice. Og jeg skal i øvrigt straks undskylde, hvis min stemme er hæs. Jeg har været til smukfest, og det sætter sig sådan en gang i livsglæde. Men jeg håber, I bærer over med det, så bærer jeg over med forkert svar. Hvor mange likes havde Randers FC's Facebook-side i fredags kl. 16? Det er ligesom hammerslag i det her, det er simpelthen om at komme tættest på. Hold vest, I sidder derude, måske en enkelt fra Hold Øst eller to. Hvad er jeres bud? Jeg er helt spændt på det her. Det rigtige antal er 31.944 likes. Dagens quizvinder er simpelthen øverst. Kim Borup. Vi må hellere have dig på Hold Vest en dag. Hvordan er det gået indtil nu? Vi mangler nogle mål til Randers. Ind kommer Bazaar Halimi. Ind kommer nummer 20, Kamil Vilcek. Det er jo nogle latterlige navne, ikke? Hvorfor kan de ikke bare have sådan noget normalt navn som Nikolaj Poulsen og Jonas Bage eller Hans Hansen? Jeg siger tak for, at I lyttede, og vil ønske jer alle sammen en god tur hjem og en rigtig god Randersuge. Hvis det er selvtillid og mangler, så kan jeg godt komme og være målmand i dag. Så kan de score en masse. Der kommer bare 10 morgen. Jeg synes, det har været mega sjovt. Altså, jeg er jo typisk set bare en heldig mand, der skulle råbe spillerne ind på banen der, helt i starten med intromusik og så videre. Så tænkte, det her det er mega fedt. Det er som på en eller anden måde altid har drømt om. I hvert fald, når man ikke sådan er god nok til at spille med ind på banen. Så jeg er bare glad. Det var fedt. Tak for chancen. Og så spark dem nu ind, Randers FC.